feriecamp. Der er mange forskellige ting, der stimulerer os og som kan udfordre os. Og jeg kan mærke på de her unger, at det giver dem rigtig meget, at feriecamp har så mange forskellige aktiviteter. At der er så mange forskellige udfordringer og tilbud. At man kan bruge sin krop aktivt, man kan bruge sin hjerne aktivt. Man kan gå i samspil med andre unge. Man kan isolere sig lidt og sidde og fordybe sig. Der er mange forskellige tilbud. Og fordi vi er nogle meget sammensatte mennesker, så er det rigtig, rigtig godt for ens kreativitet og for ens koncentration. Det har lært mig, at det er rigtig vigtigt det her med, at man sørger for, at der er aktiviteter, og man kan bruge sin energi på en fornuftig måde. Det har jeg kunne se i forhold til de her unger, når jeg så har været ude og undervise og lege sammen med dem og prøve at få dem til at skrive tekster og lave rap, har jeg kunne se, at den her energi har de været rigtig gode til at mobilisere til lige præcis det, jeg gerne ville. Fordi at der er et behov for at bruge sin energi konstruktivt og kreativt, også selvom det er ferie. For mig at se, så er det en udfordring at skulle stå og undervise nogle unger, som farer rundt og nogle gange hopper ud og laver noget andet. Og det kan godt være svært, det kan godt være en udfordring, men det kan også give mig rigtig meget, at jeg så kan se, at når jeg kan fange dem, og jeg kan se, at de har skudt deres krudt af på noget andet, jamen så kan jeg lige pludselig, så kan vi give hinanden noget, som gør, at når vi så deltager i aktiviteten, at børnene sætter sig ned, er koncentreret og fokuseret, så kommer der lige pludselig nogle produkter ud meget, meget hurtigere, end jeg normalt er vant til. Så kan man se nogle unger på 10 år skrive en rap på en halv time, hvor det normalt ville tage længere tid, fordi det var i faste omgivelser. Når man sidder i skolen, så er der de faste rammer, de faste frikvarterer, de faste forhold, de faste lærere. Her er det et alternativ. Det er et mere frit rum til leg. Det at være en del af feriecamp, det giver mig sindssygt mange sjove oplevelser med en masse unger, jeg aldrig ville have mødt, og som jeg, fordi at jeg underviser i nærheden af, hvor jeg bor, som jeg også møder på gaden og genkender mig og siger hej. Det at være med i feriecamp, det giver mig en forståelse for, hvad det som ung vil sige og daller rundt imellem skoletid og hjemmetid. Og det giver mig en god forståelse af, hvad det vil sige at være en ung dreng eller pige, der har brug for nogen, der er i øjenhøjde og nogen, der laver nogle aktiviteter med dem. Det er jo feriecamp. Find os på Amager. Lysbjerg, Ydre Nørrebro, Husum og Tingbjerg.